Jeg skal løse den her ligning. Minus 2x i anden plus 12x plus 14 er lig med 0. Og for at gøre det, skal jeg finde diskriminanten d. Men allerførst så finder jeg ud af, hvad der er a, b og c. Og a, det er lig med minus 2. B er lig med 12. Og c er lig med 14. Ja. For at finde diskriminanten, så bruger jeg den her formel. D er lig med b anden minus 4ac. Og så indsætter jeg tallene, som jeg kender. Så d er lig med b er 12. 12 anden minus 4 gange minus 2 gange 14. Og det giver, at d er lig med 256. Okay. Og når det er over 0, så er der 2 løsninger. Og løsningerne finder jeg ved at sige x er lig med minus b plus minus kvadrat under d over 2a. Så starter jeg med at indsætte tallene, så x er lig med minus 12 plus kvadrat under 256 over 2 gange minus 2. Og det giver, når man tager stilling på lommeregneren, x er lig med minus 1. Så det er den ene løsning. Og den anden løsning, jeg bruger den samme formel. Nu sætter jeg bare minus kvadrat under d i stedet for. Jeg får x er lig med minus 12 minus kvadrat under 256 over 2 gange minus 2. Og det giver, at x er lig med 7. Så løsningerne er x er lig med minus 1, og x er lig med 7. Jeg skal løse angradsligningen minus 3x i anden plus 12x minus 12 er lig 0. Og først så skriver jeg lige, hvad a, b og c er for at finde diskriminanten. Hvor a er lig minus 3, b er lig 12, og c er lig minus 12. Så finder jeg diskriminanten, og det gør jeg ved at sige, d er lig b i anden minus 4ac. Og så sætter jeg egentlig bare tallene ind, så det vil sige, d er lig 12 i anden minus 4 gange minus 3 gange minus 12. Og det giver 0. Og fordi at diskriminanten er 0, vil det sige, at der kun er én løsning. Så derfor skal jeg bruge ligningen x er lig minus b over 2a for at finde x. Og så igen sætter jeg bare tal ind, så x er lig minus b, så det er minus 12 over 2 gange minus 3. Og det vil så egentlig sige minus 12 over minus 6. Og det vil sige, at x er lig 7. Og det er så løsningen på angradsligningen. Jeg skal bevise ligningen ax i anden plus bx plus c er lig 0. Og det første jeg vil gøre, det er at gange med 4a på begge sider. Så jeg siger 4a, og så parentes ax i anden plus bx plus c er lig 0 gange 4a. Og når jeg så ganger ind i parentesen, så vil det sige, at det bliver 4a i anden x i anden plus 4a bx plus 4ac. Og så fordi, at når man ganger med noget, så giver det bare 0, så derfor bliver det stadig bare 0. Og når jeg har gjort det, så vil jeg lægge b i anden minus 4ac til på begge sider af lighedstegnet. Det vil sige 4a i anden, x i anden plus 4a dx plus 4ac
og så plus er den bn minus 4ac er lige 0 gange, nej, plus bn minus 4ac. Og her, fordi at 4ac går ud med hinanden, så hedder den 4a i anden, x i anden, plus 4a dx plus b i anden er lige med b i anden minus 4ac. Og da den her lige formel den er den samme som d, så kalder vi den egentlig bare d. Så det vil sige, at vi siger 4a i anden x i anden plus 4 x plus b i anden er lige d. Og den her formel her, den er det samme som første kvadratsætning. Så derfor kan vi bare sætte den ind som første kvadratsætning. Så vi får 2ax plus b i anden er lige d. Og det var så beviset fra Andreas Levin. Okay, jeg skal bevise de her tre udsagn, at hvis d er mindre 0, er der ingen løsninger. Hvis d er lig med 0, er der en løsning. Og hvis d er større end 0, er der 2 løsninger. Og til det skal jeg bruge den her til at bevise det. Og den første her, så kan jeg bevise, at der er ingen løsninger, fordi at når man putter noget i potens, så kommer det altid ud som et positivt tal. Altså et tal, der er større end 0. Så derfor er der ingen løsninger. Og nummer 2 er, at når d er lig med 0, så er der en løsning. Jeg prøver igen formlen. Og så i stedet for d kan jeg skrive 0. Og for at fjerne potensen her, så bruger jeg det her, der hedder x i anden er lige p. Og så x er lige plus minus kvadratet med p. Hvor p det står for den her side, som er 0, og x i anden står for hele det her led. Eller 2 led. Så i stedet for potensen, så står der bare 2ax plus b er lige plus minus kvadratet under 0. Og for at isolere x, så minus og b på begge sider. De går ud med hinanden. Der står 2ax er lige plus minus kvadratet under 0, men det er bare 0, så den fjerner jeg bare. Minus b. Sidste step er at dividere med 2a. Og der står nu x er lige nu minus b over 2a, som er løsningen. Så derfor er der kun én løsning. Og den sidste, hvis d er større end 0, så er der 2 løsninger. Jeg bruger igen parentes 2ax plus b i anden er lige nu d. Igen, for at fjerne potensen, så bruger jeg den her sætning, så der står nu 2ax plus b er lige nu plus minus kvadratet med d. For at isolere x minus er med b. Det er gået med hinanden. Så står der 2ax er lige nu plus minus kvadratet med d minus b over d. Og for at isolere x, så dividerer vi 2a på begge sider. 2a går med hinanden. 2a, så løsningen af x er lige nu plus minus kvadratet med d minus b over 2a. Og man kan her se, at der er 2 løsninger, fordi man skal både sige plus kvadratet af d minus b over 2a, og man kan sige minus kvadratet af d minus b over 2a.